Hallo sammen og velkommen til en episode mere af Kassetid. I dag der har vi simpelthen en ny kasse med os, og det er simpelthen en ny mus. Den Logitech G502. Jeg har fået den i dag fra computersalg. Og ja, jeg tænker bare simpelthen bare vi pakker den op. Den mus jeg har, haft indtil videre, det er en Speedlink Gipus, som den har holdt 3 år nu. Ej, 2 år. Men den er simpelthen begyndt at scrolle underligt, så jeg tænkte, jeg fandt den her mus til billigt. Og så tænkte jeg simpelthen, det er det vi skal have, fordi at den var billig, og den så ret god ud. Den så havde nogle gode reviews, så vi har en bong. Computersal. Så har vi luft, mere luft og mere luft. Det vil simpelthen ikke forlade. Og så har vi en tom kasse. Og så har vi så selve musen her. Og som sagt, så er det en G502 fra Logitech. Det er en Protus Spectrum G502. Og den har simpelthen nogle vægte, og den har en masse nice features. Den skulle have sådan noget surface tuning og en masse nice ting. Så hvis I lige ser, så er bagsiden af boksen. Jeg vil lige læse, hvad der står, hvis I er interesseret i det. Pausen. Og så er der noget forsiden. Ja, vi pakker den op. Simpelthen. Dejlig lyd, ikke? Nå, vi pakker den op. Der var ikke engang noget. Okay, der talte jeg for hurtigt. Jeg skulle lige sige, at der var ikke engang noget tape. Og så er der tape. Det var også bare fedt, ikke? Så ved man bare, at man jinxer den, når man siger, at der ikke er noget tape, og så skyder man ind i tape. Men altså, jeg har glædet mig til den, og jeg har længe været irriteret over min Speedlink. De synes, at softwaren, den stoppede med at virke. Og så også, at, at skålhjulet er begyndt på at være underligt. Men softwaren, den virkede overhovedet ikke. Jeg kunne ikke ændre noget i softwaren. Så i kassen, der har vi en brugsservering. Og vi har en brugsservering. Og så ellers, så har vi ikke rigtig andet end musen i sig selv, hvis vi tager det her plastik op. Så spørgsmålet Logitech, de gør altid det her. Jo, der var også. Der er det her. Og det, jeg tror det er vægtende. Jeg kan ikke forestille mig, hvad det ellers skulle være. Og der var jeg også, der havde jeg ret. Det var vægtende. Dem kan man putte i undersiden af musen. Den ting jeg godt kunne lide ved dengang jeg havde G500. Jeg har haft Logitech mus før. Jeg har haft G500. Og så G600. Og så den her. Den er mindre end jeg havde regnet med. Jeg troede den var bredere. Det havde jeg i hvert fald. Jeg kan sgu egentlig godt lide den. Altså den er. Jeg savner lidt. Jeg kommer nok til at savne med min. Med min Speedlink. Den har sådan. Så du kan have. De her ringfingeren og lillefingeren. Dem kan du have på siden. Det kommer nok til at savne. Men altså udover det. Så er den sgu ligesom jeg havde forventet. Du kan på en eller anden måde. Så sådan til coveret her af ved bunden. Ikke at jeg ved hvordan. På bunden der har vi nogle slip pads, der er ikke særlig meget. Jeg ved ikke lige hvor længe det vil holde, så der er en stor en heroppe, og så er der en lille en her og en hernede og en her. Jeg ved ikke hvor længe det vil holde. Det ved jeg ikke. I det hele taget, så den føles sgu meget godt, og det her det er på en trævoverflade. Der føles den sgu meget godt, og den passer perfekt til min håndstørrelse. Mine fingre, de går, når jeg holder sådan normalt, som jeg holder nu, så går de ud til enden her. Og der er frem og tilbage knap her, og så er der en snipe button, den kommer nok til at bruge til noget Teamspeak mute eller et Discord mute. Og så er der to knapper her. Det kommer nok til at bruge til makroer til at spamme venstreklik og højreklik. Og så, jeg ved ikke hvorfor jeg sidder og nævner, og så er der en DPI switch her som standard. Og så er der også en DPI måler her på siden, hvor du kan se her, den er ikke tæt lige nu, ikke? Men
der er nogle LED'er, som skal vise, hvad for et DPI-level du er på. Jeg tror, Logitech plejer at have det sådan, så der er 5 niveauer. Det er sådan, de plejer at lave det, sådan, så der er 5. Og så har den en ting, jeg virkelig også har savnet. Et ordentligt scrollhjul. Det her scrollhjul, ikke? Du kan virkelig høre, du kan virkelig mærke, når det klikker, hvilket vil sige, når du sidder og spiller, og du lige skal scrolle i din hotbar. Altså, det er et lidt højt scrollhjul, vil jeg sige. Scrollhjulet kan også køre til siden. Hvilket jeg også kommer til at bruge rigtig meget, når jeg programmerer. For der er træt af i Notepad++, at jeg ikke kan scrolle til siderne, at jeg skal ned og den bar i bunden og scrolle til siden. Det er et højt scrollhjul, det er det, men du kan virkelig også mærke, når det klikker. Og så har det sådan en funktion, sådan så hvis du trykker på den knap, der er under her, så kan det bare scrolle. Så hvis du lige skal ned i bunden af en 70-side PDF, så kan du bare lige gøre sådan der. Og så lige stoppe den igen. Og det føles godt, det er meget audible, altså, hvis du godt hører. Altså det er ikke ligesom i forhold til... Ja, nu ved jeg ikke. Det er lavet af metal, der er ligesom noget mere velocity, så når du rykker det, så bliver det sådan lidt ved stadig. Og det er rigtigt, det føles virkelig kvalitet, det er lavet af metal. Op på toppen. Tror jeg. Ja, det er metal det her. Som er på toppen af... af musen. Jeg ved ikke lige, om man skulle kunne tage det her af i bunden. I bunden, der jeg ved ikke, om det er en laser eller optisk sensor. Men på en eller anden måde, så skulle man kunne tage bunden af. Det gør man sådan der. Okay, der er simpelthen, hvad hedder det her ved, hvis jeg lige sætter den på igen. Jeg ved altså heller ikke, hvordan man... Okay, man skal have... Okay, her ved Thunderesten. Der er der sådan en glossy kant, som du skal tage fat i, og så ryger den af. Og der er simpelthen hele vægtsystemet her. Og det har jeg savnet fra min G500, at man faktisk kan ændre den, fordi lige nu der synes jeg... Den er lidt front heavy, synes jeg lige nu. Så derfor så kan jeg også tage en vægt of choice. Hvis jeg overhovedet kan få dem ud. Og så kan jeg tage en vægt of choice og putte ind i, og det er jo, det har jeg savnet lidt, det kunne min G600 heller ikke. Den har heller ikke nogen form for vægte, men jeg tror jeg kommer til at have det sådan, jeg har to vægte her, og så er det godt. Jeg glæder mig til at experience, hvordan den her mus er i forhold til den mus jeg har nu. Og at jeg endelig kan indstille makroerne igen, fordi at lige nu der kan jeg ikke rigtig bruge min anden mus med indstille makroer, custom makroer, det kan jeg ikke. Under softwaren, den simpelthen gik i stykker efter Windows 10. Så det var lidt rip. Jeg ved ikke, det gider ikke lukke rigtigt nu. Måske fordi jeg satte vægten forkert i, det skal jeg ikke kunne sige, det ved jeg ikke. Jeg ved heller ikke, om der er en bedre måde at få dem ud på. Men i hvert fald, så vil jeg i hvert fald vende tilbage om noget tid, hvor jeg vil lige teste musen lidt. Sætte den til min computer, mærke hvordan den ligesom er at bruge, og så vil jeg vende tilbage. Okay, jeg har nu siddet og rodet lidt med begge musene her. Det her det er min gamle, igen Speedlink Dihus, billig mus fra Kina. Og jeg vil sige, den er meget mindre, den her. Jeg tror ikke, jeg kommer til at have nogen vægt i, fordi den er allerede meget tungere, end hvad jeg er vant til. Den her, den er... Nej, altså den er lidt tungere, det er ikke så meget, men den er lidt tungere. Jeg vil sige, i forhold til størrelsen, ikke, så det der egentlig er forskellen, det er jo bare, at hele den der kant, hvor at på den gamle, der er der den her kant med dem her, så du kan have fingrene her, den er der simpelthen ikke. Og det skal jeg nok vende mig til. Det kan jeg godt mærke, men den er sværere at løfte op, vil jeg sige, den her. I forhold til at du sidder og gamer, så skal du løfte den op. Så skal du lidt ligesom, for at løfte den op, for at få et ordentligt grip, så skal du gøre sådan her med din tommelfinger, i stedet for at have den. Normalt så har du din tommelfinger flush, ja, ikke? For at løfte den her op, så skal du have fingeren her, for ligesom at have et ordentligt grip, ellers så kan du ikke. Så sådan, du sidder og gamer, så tager du lige tommelfingeren ind på her. Og det behøver du ikke med den her. Her der kan du godt sidde sådan her og game, fordi du ligesom har mere grip. På siden af musen, og det er jo godt. Den er mindre, meget mindre.
Hvilket jeg bare skal vende mig til. Altså, det er så simpelt det. Jeg skal vende mig til at holde sådan her, som jeg gør nu. Sådan skal jeg bare vende mig til at holde. Fordi du kan ligesom ikke... Hvis jeg prøver at holde den sådan, så ender jeg stadig med at have fingrene i den position her. Bare uden at være der, og det tror jeg ikke er godt. Jeg tror, jeg skal vende mig til at ligesom have mere direct ind på. I stedet for ellers så tror jeg, at jeg får krampe i mine lillefinger, hvis... Det, ja. Jeg har også kigget lidt på softwaren. Den blev registreret direkte i Logitech Gaming Software, da jeg kan endda synkronisere lyset med mit headset. Men overall, så er det sgu da egentlig, altså det er en lille mus, det er det. Men for pengene, ikke, så den koster 519, tror jeg gav, og det var inklusiv fragt og betalingsgebyr. Så er den sgu egentlig god. Den har igen makroknapper, den har det der hyper scrollhjul, den har fed features, RGB-lys, DPI-sensor, måler, ting. Den har jeg så sat til... Ja, jeg har også indstillet knapperne, som jeg nu kan lide dem, og jeg synes, det er vildt dejligt, at du kan scrolle til siderne. Fordi det har jeg savnet, når jeg har programmeret. Det har jeg savnet at kunne. Jeg har aldrig brugt det før, indtil jeg begyndte at programmere. Og jeg kunne det på den jeg havde før, den her, en G600. Ja. Ja, det må det have været. Eller jeg havde dem her samtidig. Samtidig med min G600, så solgte jeg G600'en, fordi jeg synes ikke, den var så rar at holde på. Jeg skal bare vende mig til den her, det tror jeg. Altså, jeg rester cirka tommelfingeren på den her knap, så hvis jeg lige kan mute, bum, unmute, altså, det er jo dejligt. Og så scrollhjulet, jeg kan godt lide det. Det har sådan en dejlig tactile feedback, og du kan lige... Men altså, i hvert fald, den her mus, den er lavet til medium size hænder, vil jeg sige. Fordi den er stadig lidt... Altså, den er lidt svær at pick up-agtig. Fordi netop på grund af, at der er den her, det kan godt være, det er mere comfortable, når du bare har den her. Men hvis du bruger lav sensitivity, så skal du pick den op, og så skal du ligesom... Det er lidt awkward i forhold til... Eller det var det ikke før, i forhold til, nu har jeg prøvet at pick den her op. Fra... Og det er meget nemmere. Meget. Der kunne du nemt sidde sådan her og køre rundt sådan her. Altså nu vil jeg så ikke sidde sådan her. Det er jo ikke fordi jeg sidder sådan, det er bare fordi der ikke er så meget plads på grund af den her. Helt klart anbefale den. I stedet for at købe den her til 300, så lige give de 200 ekstra for den her. Det vil jeg sige 100p. Den er meget bedre. Software supporten er meget bedre. Den vil være bedre i længden, for den her den scroller underligt. Jeg ved ikke om man, altså scrollhjulet, det er sgu ikke, altså det føles ikke lige så godt. Det her, det føles virkelig kvalitet, og det er måske lidt for højt scrollhjulet. Det kunne godt have ønsket at være lidt lavere, men det er så også, så der er noget velocity, så du kan sådan scroll i forhold til bare her. Den stopper bare. Men jeg kommer helt klart til at beholde den her som mus til når jeg tager til stedet hen, til lagene og sådan noget. Eller det ved jeg egentlig heller ikke, om jeg tager den her med så også. Men i hvert fald, det er i hvert fald det for den her video. Hvis I nød videoen, så må I lige huske at smide et like, hvis I gerne vil købe den her delicious kvalitetsmus, som det synes jeg i hvert fald. Altså, den er ikke trådløs. Det kunne man måske godt ønske sig. En af de ting, jeg også brokkede mig over med min gamle, det var ledningen, var ikke helt langt nok tændt om i min computer. Men det er sådan lidt, det er også det, så jeg kan ikke køre den igennem mit cable management setup, den kører bare sådan free, ikke? Men ja, du kan købe den trådløs, de har nogle trådløse mus også, som er også gode med latency og sådan noget. Men i hvert fald den her, den kan jeg godt anbefale. Jeg ved ikke, om jeg laver et review senere, når jeg har haft den i nogle måneder. Men i hvert fald håber jeg, at I nåede videoen, please like, comment og subscribe. Husk at spise brød, have det til morgenmad, for det er bacon, ikke? Det er noget nede, brød, that shit. Hvis vi køber den her, link ned i beskrivelsen, hvis jeg husker det. Hvis ikke, så skriv ned i kommentarerne, at jeg glemte det, så skal jeg måske huske at lægge det ind. Men ja, i hvert fald, peace.